vi brug for flere rum. Ja, måske. Jeg begynder bare at løbe og skrige, at jeg ser ham der. Hvorfor drejer jeg rundt? Jeg drejer rundt! Jeg kan ikke stoppe! Hvad sker der? Stop! Fuck nej. Meget mere. Helvede! Den er ikke det værd, man. Fuck den der. Looking sexy, you know, wanna be your What the fuck? Der var også en radio bag døren derovre. Nej, fuck den der, Mads. Nej, watch me, watch me. Now watch me. Aha. Jeg tager lige en fuld rotation, inden du ligger. Okay. Boom! Oh That's what we do. Der er en med en shotgun! Der er en med en shotgun! Jeg har ham! Hvad fuck er det der? Kom hjem, bro! Okay. Hey, fucking... Danny! Du kan ikke bare efterlade mig! Vi skal have den med! Han kommer. Han kan ikke komme ind. Vel? Er du sikker? Ja, det siger du. Det siger du ikke! Gem dig. Mads? I'm back. No. Back. Jeg blev one pump. Jeg har 1 HP. Joi! Oh shit! Oh my god! Oh! What? Hvad sker der? Jeg kigger væk i 2 sekunder. Holy shit! Din stemme ændrede sig. Grab, rotate. Man kan rotate. Hvad fuck er det der? Man kan se mappet, hvis du holder tab ind. Oh my god. Okay, du skal ikke lege mere med granater, Marker. Hvordan ikke kryber han? Okay. Det er ikke den der forretter, mand. Der kom mig. Fuck, en goofy ass trappe. Hvor fører den hen? Hvad fuck? Hvad fuck? Bro! Kom væk! Hey! Løb væk! Jeg ikke mere stamina! Er det ikke der langt? Aldrig noget den der. Oj. Hvad fuck er det der? 1200, I don't care. Hvad? Oh my... Hvad fuck er det der? Hvad fuck er det der? Apex Predator? Problemet er, vi skal den vej bagefter. Bro, det var sådan en lille ting der. Jeg så den også rundt. Jeg ved bare, den er virkelig OP sikkert. Ja, så længe bare begynder at æde mit ansigt som den anden der. Så... Apex Predator! Åh! Hvad er den der? Hvad laver du? Mr. Hit! Løb! Nej! Hvad laver du? Løb! Fuck vognen! Det kommer! Jeg stemmer, nej! Ej! Okay, se der. Nogen kan. Looking for James, he's got it. Boom. Er den med deroppe? Ja. Oh my god, den er grim. Fy for satan.
Oh my Kan du se god. den? Jeg har fundet Mikkel, bro. Oh shit. Jeg har fundet Mikkel. Ej! Oj! Mikkel! Løb for sager. Fuck er det der? Nej, det ødelægger nej, vores Mikkel! Nej! Gnomes! Gnomer! Oh shit! Så jeg havde ret. Little buddy! Oh my god, vi fik dobbeltteam om den sidste. Careful. Jeg kan ikke få noget op. Kom nu. Kom nu. Ja. Ja. Sure. Nej, nej! Oh shit! Jeg har min shockwave. Okay, stop, vi har mere. Okay, vi har ham. Jeg missede! Nej, det er en tragedie. Nej! Oh shit! Jeg sparker rundt med mit døde hoved. Han faldt i. Hvor fuck var det? Oj! Oj! What? Apex Predator! Oh! Nej! Jesus Christ! Hjælp! Gør noget! Hej? Hej? Nå. Hej du. Det er... Kom lige herover, Ja, nå, hvor er du god. Oh, what the fuck? Det virker. Holy shit! Hvad gør vi? Den er sød. Nu er den. Overhovedet ikke sød, den.